En manifestationslæsning, det er en læsning, som man skal vælge, hvis man har et mål, som man i den grad skal strække sig for at opnå. Vi har alle sammen vores helt unikke manifestationsblueprint, og det er simpelthen derfor, at det simpelthen ikke hjælper for alle at have vision board og tænke sig til resultaterne, fordi det er simpelthen ikke alle, der er resultatorienteret i deres måde at manifestere på. Så hvis det er, at du står med en målsætning, som er uden for din komfortzone, det er en, som du virkelig skal strække dig for at nå, jamen så kan en manifestationslæsning være det helt rigtige til dig.